så er testen med isterningbakkerne færdig, og I skal glæde jer rigtig, rigtig meget. Fordi testen indeholder sådan en sci-fi isterningbakke, som er den vildeste, jeg har set til dato. Det bliver underholdende, det bliver hyggeligt. Man kan se testen under den her video her, der ligger et link. Klik og læs mere.